Det her er bilag 1, hvor vi ser et søjlediagram over skattetrykket i udvalgte lande for år 2011. På y-akslen ser vi de samlede skatter i procent af den enkelte lands samlede indkomst målt i BNP, og hen ad x-akslen ser vi de enkelte lande. Hvis vi starter med at tage udgangspunkt i de lande med højt skattetryk, kan vi se, at Danmark og Sverige ligger højest med mellem 50 og 40%. Og både Danmark, Sverige og Norge har den universelle velfærdssystem, der er baseret på høj skatteprocent, hvor der er frie ydelser, der gælder for alle, som folkepension og børnepenge. Dog kan vi se, at Norge ikke betaler lige så meget af i skat, som Danmark og Sverige gør. Hvis vi ser lidt videre, kan vi se Belgien, Frankrig og Tyskland, som alle er bygget på den centraleuropæiske velfærdsmodel. Disse lande betaler mindre i skat på grund af, at deres sociale ydelser ikke finansieres af skat, men af forsikringer, de får gennem deres arbejde på arbejdsmarkedet. Vi kan se der, hvor skattetrykket er lavest, er i USA, hvor de har den liberale velfærdsmodel. UK har også en liberale velfærdsmodel, der er baseret på det liberalistiske udtryk, man er sin egen lykkes med. Det er baseret på et lavt skattetryk, så gør, at man ikke betaler lige så høj skat, men til gengæld er de sociale ydelser noget, man selv skal betale, for eksempel hvis du skal til lægen. Bilag 2. Her ser vi bilag 2 som en figur af fattigdom i udvalgte lande som et søjlediagram. Og hvis vi starter med at tage udgangspunkt i dem med de laveste procenter, kan vi se Danmark og Sverige, for det kun er 5%. Og det skyldes nok, at de har et velfærdssystem, så hvor der er meget høje sociale ydelser, og det vil sige, at de her sociale ydelser står til rådighed for hele befolkningen, hvilket gør, at alle er lige, rig som fattig, og også hvis du ikke har så mange penge, er der ikke mulighed for, at du kan blive tabt fuldstændigt, da der er et velfærdssystem, som kan samle dig op. Hvis vi så kigger lidt længere hen, kan vi så se Tyrkiet, Frankrig, Tyskland, Spanien, hvor det så langsomt går op i en højere fattighedskurve. Og de her 4 lande, det er med i den centraleuropæiske velfærdssystem, hvor man får velfærdsydelserne gennem forsikringer. Og det får man altså gennem arbejdsmarkedet, så hvis du ikke har et arbejde og ikke kan lade dig forsikret, så er der jo større chance for at ende i fattigdom. Så det kan man sige, at højtlønnet er bedre stillet end lavtlønnet, da at det er tilknytning til arbejdsmarkedet. Dog kan man modtage sociale ydelser, hvis man rammer helt ved siden af staten, så man ikke bliver tabt fuldstændig, da man også betaler skat ind til staten, så hvis det går helt galt, er der også mulighed for at få hjælp. Men som udgangspunkt kan man også få hjælp af sine venner og familie, som civil svæver over en, hvis man ikke selv kan forsørge sig selv. Hvis vi så kigger på det fattigste land med højst fattigdomsprocent, ser vi USA, som også har den liberale velfærdsmodel, hvor man skal sørge for sin egen velfærd, og den er finansieret ved, at man skal sørge for sig selv, og hvis du ikke er købt en forsikring, så kan det offentlige sektor hjælpe de allersvageste. Men det vil så sige, altså du skal virkelig være hjemløs og være så langt ned, og det gør så også, at der er højere ulighed i landet, da de rigeste ikke betaler skat af til de fattigste. Så overordnet kan vi godt se sammenhæng mellem, at de lande, der betaler mest i skat, som Danmark og Sverige, også er de lande, hvor der er lavest fattigdom, hvor USA, hvor man ikke betaler særlig meget i skat, hvor der er markant meget større fattigdom end Danmark for eksempel.
de centraleuropæiske lande, der passer det meget godt med, at de betaler ikke så meget skat, men det er heller ikke fordi det er lav skattetrykkelse. Men der er fattigdommen også højere end i Danmark, men dog ikke lige så højt som USA. Så jeg tror, at de sociale ydelser hænger meget sammen med, hvilken velfærdsmodel man bor i, og hvilket land man kommer fra, og hvor høj skat man betaler. Diskuter med udgangspunkt i bilag 3 fordele og ulemper ved den danske universelle model, og om vi kan lære fra den amerikanske og centraleuropæiske model. Okay, hvis vi starter med at finde nogle ulemper ved den danske universelle velfærdsmodel, kan man sige, at der har været rigtig meget om, at folk der er på kontanthjælp, førtidspension og dagpenge, så vist for den danske stat, mister lysten til at søge arbejde igen på grund af, at de godt kan forsørge sig på statens penge, hvilket er at næste for staten, er der mange, der mener, hvilket kan være en kæmpe ulempe. Desuden er der også mange, der mener, at vi betaler alt for meget i skat i Danmark, og at vi godt kan få nogle skattelettelser, på grund af, at man godt kan forsørge sig selv, og at dem, der tjener mange penge, er det ikke retfærdigt, at de skal betale topskat, når andre kan sidde på kontanthjælp, uden at betale skat. Nogle af fordelene ved det danske velfærdssystem er, at vi har en mobilitet til, at man ikke er afhængig af sine forældre og venner, men reelt, at man har frihed til at kunne klare sig selv og bryde den sociale arv, og alle har ret til at tage en uddannelse og gå i folkeskole, men også hvis du bliver syg, at du kan komme på hospitalet gratis, så hvis at du betaler skat, men også at når du betaler skat, at der kommer lighed i samfundet, så der er ikke nogen, der bliver tabt på jorden, så der reelt er en chance for, at alle kan være med, uden der bliver alt for stor forskel på de fattigste og de rigeste, men at vi er et samfund, som kan leve sammen. Det Danmark kunne lære af de andre velfærdssystemer var muligvis for eksempel den centraleuropæiske model, er, at man måske kan selv sørge for nogle forsikringer, hvis man skulle til lægen, i stedet for at staten skal stå for det. Så det ikke er alt, der er statsmagt, men at man også selv kan sikre sig selv og blive forsikret og betale for det, så man ikke skal betale lige så høj skat. Det vi kan lære fra den amerikanske er, at man kan lære at tage hånd om sig selv og gøre sin egen lykke og sørge for sig selv at være selvstændig og have friheden til at kunne bestemme over sig selv og ikke at skulle betale så meget i skat af til så mange andre, men reelt kæmpe derop og være selvstændig. Det kunne i hvert fald være nogle synspunkter til, hvad man kunne lære af de andre velfærdssystemer. Personligt synes jeg dog selv, at den universelle model er den forhåndstagende bedste model, da der ikke bliver stor ulighed i samfundet. Her ser vi bilag 3, som går ud på lige samfund er mest mobile, og det kan vi så se ved, at USA og Italien ligger ned i højre hjørne, hvor der er ud af x-langs, hvor der står grad af ulighed, og oppe i y-akslen er det grad af mobilitet. Og altså USA og Italien ligger helt i bunden af grad af mobilitet, men ligger til gengæld helt derude, hvor der er størst ulighed i samfundet. Til gengæld er der stor mobilitet i Danmark og i Sverige, og der er også meget lighed i samfundet, hvor der ikke er så stor forskel på den fattigste og de rigeste, fordi at de får tilbudt de samme sociale ydelser. I midten ligger Tyskland og Storbritannien, og jeg tror, at vi kan basere en konklusion på dette ved, at i Danmark og Sverige er det væsentligt lettere at bryde den sociale arv. Derfor er der også så stor mobilitet, da du ikke er afhængig af dine forældre, men faktisk at staten betaler din uddannelse, hvis det skulle være det. Hvor i andre lande, for eksempel i USA, hvor der ikke er så stor mobilitet, skal du selv kunne spare sammen til din uddannelse, selv betale den, og du er meget afhængig af din familie, hvis de ikke har mange penge. For eksempel, så kan du ikke tage en uddannelse, og du ender nok i den samme sociale gruppe, og derfor ikke kan bryde den sociale arv.